Velkommen til Heidi og hendes køretur. Heidi har været en af de få danskere, der kører for stærkt, men er blevet opdaget. Eller en af de få, der er blevet opdaget. Ja. Så det er jo egentlig bare det, der er sket. Og så skal vi bare lige vise stresserne, at de tager fejl i, at du faktisk kører godt. Fuldstændig. Så ja. Det er bare at give mig en snøretur. Kør efter mine anvisninger. Ja. Husk alle de ting, der nu kan komme på din vej. Det er jo en kontrol om, hvor god du er til din teori. Og det vil vi jo gerne kontrollere. Det gør du med at vise os din placering og din hastighed og hvad der nu ellers er på vejen, ikke? Jo. Ja. Skal vi køre en tur? Ja. Og så tryk start. Nå ja, det var det. Ja. Og så foden på bremsen. Og så den der. Nedad. Ja, tak. Og så bakgear. Du er op. Sådan er det, når det er nye biler, man kommer over i, eller en anden slags bil, end man selv har, ikke? Jo. Ja. Nå, men jeg er også blevet mere dus med bilen. Det der, det var også sådan lidt, altså det var nok også lidt starten, det der med, at man troede, at lige starten af det hele, kunne man i hvert fald finde ud af, ikke? Ja. Og så startede det med, at der var hverken nøgler eller håndbremse, eller der var ikke noget som helst. Og det var måske også en lidt udfordring, ikke? Det er fint. Så er jeg klar. Masser af plads. Så længe bilen heller ikke hylder. Jamen så kig ud i de sidespejl og kontroller. Man kan jo ikke se bagpå. Nej, nu har jeg også drejet, så det ikke er bagpå. Men du ved før. Nej, skal du se her. Jeg har en lille trick til dig. Og det er, jo længere du bakker tilbage, jo mindre er du nødt til at ramme den røde blå, der holder lige fremme. Og nå over din egen bane, for at nå at orientere dig og blinke for at komme ud. Så nu du bakker lidt længere tilbage. Prøv det. Og bare altid er bange for dem, der er bagved. Jamen, det skal altså, det ikke være. Ikke så hård er stenen ikke med dig. Det har nu, nu har vi jo bakket. Bum. Ja. Så er det bare at køre lige ud. Kan du se det? Ja. Det er 10 gange nemmere. Og husk at vise, hvor du vil hen her for enden af vejen. Hvad gjorde du der? Drejet til højre. Ja, uden. Okay. Ja, det er nemlig rigtigt, Heidi. Det myller med cyklister herinde. Ja. Okay. Jeg har altså bestemt, at jeg skal kigge meget. Ja, og så speeder vi ikke. Det? Jamen det er bare den registreret, der var noget busk. Ja. Ja. Det er godt, vi ikke mødte dem. Der er et eller andet varme i mit hoved, vi lige skal have ordnet. Af de her blæser her. Er der det? Ja, der er et eller andet, der varmer helt vildt lige her på min næse. Det er solen. Jeg har skruet lidt ned også. Ja. Husk at holde oppe på rattet. Ikke det der gangster noget der. Ja. Det var dejligt. Ja. Ja, det var rigtig dejligt. Jeg havde tænkt lidt over det. Hvor stærkt må man køre her? Ja, man kører... Førzonen, den, eller 30-zonen, stoppede lige efter bumper. Skulle så ikke gøre det, specielt når vi også ligger ude i de modkørende bane? Skulle så ikke køre 50? Jo, inden den overkom en eller anden tosse? Jo. Ja. Det var bare så... 50 eller 30 der. Ja, der! Ja, så er det 30 jo. Ja. Og så er der også bump. Kan du se det? Der er jo forandring i trafikken, ikke? Jo. Ja. Plejer din? Du må helst ikke køre efter frokost. Plejer din viser ikke at stå nogle tal også, eller er det bare sådan en? Jo, det er sådan en seniorordning, vi har, der er to i. Åh, det var da vejen. Ja. Om den skal vi huske at have sat til, når vi når jeg skal køre. Skal ikke blinke, køre. Vi skal ikke parkere. Nej, det er rigtigt. Ja, ikke? Du må køre 50, jo. Hvad nu? Hvilken vigepligt er der her? Er der højere vigepligt? Ja, det ved jeg ikke. Det må du forklare mig. Ja, det var der nok. Ja, men det er jo lidt svært, når du er kørt forbi og sige, hvilken vigepligt. Gud, var der en vigepligt? Jamen, det er rigtigt. Du kiggede slet ikke. Nej, men det er rigtigt.
Ned i fart, kig over skulderen. Ja. Ikke? Jo. Først sker, så kører vi igen. Det var 1100 kroner, du lige har brugt. Jamen, det er det, jeg siger. Jeg tror aldrig, jeg har set det der, som... Der var ikke nogen hajtænder, nej. Nej. Men jeg har bare tænkt, at der var det inde på sidevejen, der ikke er nogen hajtænder. Ja. Altså, jeg har egentlig bare tænkt, om det her er min vej, og så skal ja, de vente til, de kan komme ud. Og det siger de jo også. Det er jo også deres vej. Ja. Ja. Men er det ikke sjældent? Det er de der jyske regler, du kører efter. Jamen, er det ikke sjældent, der er højere vigepligt? Jo, det er sjældent, der er højere vigepligt. Altså, men de, jeg ved, har jo, de faktisk... ved jo godt, hvor de er jo. Ja. Og der var en her. Ja. Ja, ikke? Jo, så når du kommer ned i villakvarter, det er de typisk er jo. Ja, okay. Så skal du være opmærksom. Du kan ikke bare blæse. Jeg ved jo godt, jeg lokkede dig. Ja, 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 men det er også ja, godt nok, fordi ja, ja, jeg vil sige, dengang jeg skulle til at læse det der teori, der sagde jeg til Sten, de der høje vigepligt, det synes jeg slet ikke sådan lige helt, jeg faktisk kan huske. Vi skal til venstre. Ej, men det var som du sagde, det er jo de jyske ja, regler, ikke? Og når jeg sådan forklarer det til folk, og jeg kan også se, når nogen slår et eller andet op på nettet, folk er ikke rigtig sådan specielt sikre nej, på det. Fik du hørt Sten med repetitionssignalet? Ja, okay, men ved du hvad, så kunne jeg ikke huske, hvad det hed. Nej. Dengang jeg skulle tør at fortælle ham det. Men jeg sagde bare det der med hen i det der kryds, du ved nok. Der er der... Er jeg i første? Ja, det er der. Ja, den kan ikke komme mere. Der hedder det et eller andet, det kryds, når det er ja, sådan der. Ja. Sagde jeg til ham. Nå, så det er vist ikke. Nå, nå. Ja, og kaffen blev i koppen. Det er skide godt. Her hvor man kører 30. Ja. Den kan vise det nogle steder, den kunne bare ikke vise det dengang du... Nej. Men du må ikke være helt sikker på det. Nej, okay. Den er altså ikke 100%. Nej. Og jeg ved ikke, kan du komme tilbage? Men nu var jeg jo ikke sikker der, da du spurgte. Og nej, så havde det ligesom, der kiggede jeg nemlig ned, og så var der bare tre streger. Hvad ja, skal jeg bruge det til? Ja. Ja, og så kører vi igennem. Hvis det er en, der er skarp til teorien også, ikke? Så lige før inden forløbet er færdigt. Det har jo måske også lidt med forældrene at gøre. Nogle forældre hjælper meget, så du styrer på det, og nogle de har hjælper slet ikke. Men det er jo så det, de er jo ikke med til teorien til at hjælpe. Nej, nej. Nej, nej. Det er nok også lidt, de tænker, at de skal betale, så det skal fandme ikke være, skal ikke være det. Men jeg tror, at mine forældre gjorde det der med, at hvis du dumper i noget, så betaler du selv derefter. Ja, man er jo i Jylland, ikke? Jo. Og jeg bestod begge ting første gang. Og så her, da man var 45, bestod jeg jo ikke den teori første gang. Jeg var bare pist. Ja. Og ja, nu skulle man selv betale, ikke? Der var ligesom ikke andre. Jeg tænker på Stens lommepenge. Ja, jamen, det er rigtigt. Ja. Ej, de synes også, det var synd. Jeg synes sgu, jeg havde gjort, og jeg havde... Ja, du er altså helt sikker på, at det ikke kunne gøre mere. Det kunne jeg da mærke på dig. Ja, jeg var godt i tvivl. Kan det overhovedet... Er du sikker på, når man nu er i min situation, at man overhovedet kan få det bare ved det? Og så at næste gang, der var oppe og fik en fejl, og der stod der var andre der og hang med mulen, så havde jeg sgu sådan, åh ja. Ja, op på hesten igen. Ja, op og så min svigerfar, han var kommet og hentet, det havde jeg aftalt med ham. Og så kørte, så sagde jeg, vi skal have en ny tid. Og han fatter ikke mere, der var det foregik. Så siger jeg, tror også, jeg skal have et billede. Så var jeg jo nede på kommunen, det var der, det foregik. Og så fik jeg taget billedet. Og så havde så jeg... Så er det surmule, Heidi, der er på? Ja, det er sådan lidt, ikke? Fuck det. Ej, du var fandme træls, ikke? Ja. Når du har lyst til at kigge i det spejl, så kig også over skulderen. Ja, men det gør man jo bare hele tiden. Det er jo det, så skal vi bare gøre det hele tiden. Der er endnu ikke nogen, der er dumpet ved at kigge for meget. Nej, okay. Der er rigtig mange, der synes, du er åndssvagt at kigge hele tiden. Kig over højre skulder og træk indad. Ja. Så lister du frem her. Slip speederen lidt. Ikke brems. Jeg sagde bare slip speederen. Ja. Ja, og så stopper. Stille og roligt. Ja. Ja. Så kig over venstre skulder, og så er vi kørt. Hop. Ham bag troede måske, vi var ved at parkere, fordi vi bare trak så langt ind mod højre. Det undgår vi nu ved, at du kigger over skulderen. Højre skulder, ja tak. Og så lige så stille. Ja, og så lidt frem igen, fordi vinklen er så dårlig for at se, om der er noget, ikke? Ja. Og så kører vi. Ja. Ja, og speeder. Ja. Mange ting på en gang. Det er hold sådan noget... lige i koblingen lidt længere tid. Ja. Det er sådan en rigtig racer, giver du forladet dig. Vi skal til venstre, og du kan se den blå tavle der. Ja, der er ensrettet, og så du kan ikke bare banke over i venstre, så du kan kigge. Og så blinke, så virker det også bedre. Ja. Sådan der. Jeg tror godt, vi kan tage den der en gang til den næste gang. Jeg er sgu ikke sikker, vi kan nå den med det andet, jeg har. Ja, okay. Det er godt, vi ikke mødte dem. Jamen så herfra slut for Heidi og Mortens køretime. Det var en fornøjelse. Ja.
Husk at følge med på YouTube-kanalen Vallensbæk Køreskole. Det der Heidis søn skal ind og finde os. Det vil sige, YouTube-kanalen hedder den? Nej, den eller hedder bare inde på YouTube. Ja. Så skriver du bare Vallensbæk Køreskole. Okay. Og så kommer vi frem. Ja, så nu skal din søn jo lige have det klippet. Han skal lige have det klippet lidt, ikke? Alt det kedelige. Der var ikke så meget kedeligt i dag. Du er fornøjelig at køre med, jo. Så der var meget... lige nogle ting, hvor det måtte faktisk slet ikke komme med. Ikke noget, der stod. Jeg ser den altid lige inden. Ja, det kan godt være, fordi det er ikke sikkert, det han fanger, det var... Nej, det der måtte heller ikke være med. Nej. Jeg synes, det var meget sjovt.